Hej alle sammen. Hvem hører Toraen til? Men vi tror, at det er en klar og simpel svar til det. Men der er faktisk mange, som trækker. Vi er jøder, som vil insistere, at det er vores historie, som vi har holdt i 3000 år. Kristne, som anser det også som en del af det, de kalder den gamle testamente. Mange historierne, som hører også i islam. Og det er mange gange, at vi har sådan det følelse og behov at sige, det her, det er vores. Og Toraen i vores afsnit begynder jo vores historie. Toraen er ikke struktureret som kun en gruppes historie, men faktisk begynder fra hele mennesket. Mere end mennesket, fra hele skabelsen, verden. Og nu, når vi kommer til den tredje afsnit i første Mosebog, Lech Lecha, så begynder det at blive mere partikulær. Det handler om Abraham, Isak, Jakob, vores stamfædre. Og vi læser denne uge om Abraham, som begynder med rejsen hen mod Kanaans land, hvor til at starte med hedder han Avraham, og i slutningen af afsnittet, så får han sit nyt navn, Avraham. Jeg ved ikke, om jeg undrede jer over denne ændring. Hvorfor har det stor betydning? Og interessant nok, er det faktisk en modsætning til retningen, vi læste om. Fordi vi følte hele tiden, at retningen bliver mere partikulær. Vi starter fra Adam, Noah, Shem, og så kommer hen mod Abraham. Og Avraham kommer fra navnet Av, som betyder far. Ram, stor. Avram, storfar. Vores storfar. Men når vi kommer til slutningen af afsnittet, hvor det begynder at være mere partikulær, hvor vi får vores første bud som Israels folk, nemlig Brit Mila, omskærelsespagten, så får Abraham et nyt navn. Avraham. Av Hamon Goim. Far til mange folkeslag. Og vi ville umiddelbart tro, at det er omvendt. At nu er det begyndt at være mere specifikt. Abraham og pakten med Abraham, som skal gå videre gennem Isak og Jakob til Israels folk. Så ville han få navnet Avraham, det er vores store far. Men nej, netop her får navnet Avhamon Goim, Avraham. Far til mange, til alle andre. Og i to her kommer Toraen med et meget vigtigt budskab om, hvem vi er som et folk. Og så senere hen, i Brit Sinai, når vi står ved Sinai-bjerget og modtager Toraen, så Gud laver pagt med israeliterne om, at de skal være et mamlechet kohanim v'goy kadosh, en kongerige af præster og et helligt folk. Præster er jo dem, som tjener andre. Det betyder, at når vi begynder at få vores egne traditioner, egne regler, så begynder ikke at lukke os og være adskilt fra alle andre, men tværtimod. Det er derfor, vi begynder at tjene også de andre. Det samme gælder også med Abraham. Når han begynder at få sin partikulære regler kun til sin familie, så handler det om også at være far til mange folkeslag. Ikke kun til Isak. Gennem Isak kommer pakken til at fortsætte, men det vil handle om at kigge også ud til og tage ansvar over for de andre. At være en far til mange folkeslag. Det er enormt vigtigt, at vores historie handler ikke kun om os selv, men det handler om vores budskab og ansvar for hele menneskeheden. Der var nogle rabbiner, som sagde før i tiden, at vi gik til eksil for at sprede Guds budskab overalt. Ikke for at konvertere alle, men at sprede det moralske budskab, som ligger i Toraen, til hele menneskeheden. At jo gennem kristendommen har vi måske også klaret at bringe budskabet om Shabbat, om hviledag, til hele menneskeheden.
Det er det vigtigste, vi kan gøre som et folk. At sørge for, at vi kigger på alle sammen. Og sørge for hele mennesket. Shabbat shalom.